Hey YouTube, Brian her. I dag har jeg tænkt mig at prøve det her på dansk. Prøv at se, hvor godt det går, jeg ved det ikke. Og hvorfor gør jeg ikke det? Det er simpelthen fordi, jeg ikke har gjort det før. Hvorfor? Fordi engelsk er jo sådan set det, jeg har primært valgt. Og i dag er der en årsag til, at jeg prøver det her, og det er, vi skal i bif. Så søger jeg lige at samtidig. Dårlig lyd, dårlig billede, dårlig kvalitet, dårlig alt muligt. Det er bare for at se, hvor min entusiasmen ligger hen. Brian er inde og ud og om, og hey du, morgen. Eller vi ses nede i biffen, eller vi ses, når vi ruller, eller vi ses, når vi kører. Vi kører. Han kører. Ikke. Hurra for det. Jeg tror, jeg hopper om hver alder. Godt. Ud og rulle med de skøre. Det bliver fint. Nej, er der wuff-hår? Hvor fedt. Hey YouTube, jeg er på vej til at gøre det på engelsk igen. Vi er landet i Aarhus, hurra for det. Og vi skal ind og se en film, og vi skal ind og have noget æde. Og det bliver bare lækker, har jeg hørt. Så vi skal bare afsted og over, og vi skal ind på flammen igen. Der har vi været før, og vi gør det igen. Vi gør det igen. Vi er her. Vi er her. Vi skal blive ved med det engelsk der. Så er vi her. Vi får noget æge. Det er rigtig dejligt. Velbekomme til os, selvfølgelig. Der er mere plads. Vi er lige ankommet til parkeringshuset, og vi har fundet at spise, og vi er alle sammen utrolig mætte, og det er meget ubehageligt at være os lige nu. Og der er blevet parkeret meget skævt af pointeringen herovre til min kammerat. Vi er på vej op i biffen, og min kammerat han har bestilt nogle billetter, så vi skal ind og se den, der hedder Kaptajn, den kvindelige Kaptajn Amerika. Hvad er den hedder? Hvad den hedder? Kvindelig Kaptajn Amerika. Kaptajn Marvel. Kaptajn Marvel bare. Det er godt svært. Det er simpelthen bare lige ud af landet. Det var bare rigtig kedeligt. Jeg tror faktisk, det er Kaptajn Frøken. Fru Kaptajn Amerika. Det kalder du. Det gør læreren bare. Det er fedt. Nej, vi skal ikke gå. Nej, huhu. Der er rulletrapper. Rotterdam. Hvad er der, der er kommet efter det her, synes du? Plakater. Nå, plakater. Så har han 4 liter tyndere nu. Eller lidt og rum. Kan man se det? Nej, det kan man ikke. Man kan ikke se det. Man kan høre det, vi snakker om, men det er så også det. Jeg beklager meget, at vi skal have den slags information med. Forresten, jeg har en kammerat herovre. Ham, der sidder lige der i lyset. Han skulle gerne kigge forbi på et eller andet tidspunkt, så skulle vi gerne lave en video sammen omkring hans plakater, som netop drejer sig om Marvel og nogle. Han har en fast tegner, han følger. Han er sådan his number one stalker og følgesvend. Næsten alle steder, hvor han er. Han har været i USA, England, og nu skal han så til Amsterdam eller Rotterdam. Rotterdam. For at kigge på plakater. Allan kommer på besøg på kanalen på et eller andet tidspunkt. Og forhåbentlig i forbindelse med den her film her, fordi så hænger det hele sammen med Marvel. Nu skal vi op og se de her damer her, de magter det sådan set ikke. Men igen, det skal prøves. Vi kan ikke bare smide damer ud, bare fordi de er damer. Han mangler stenene i handsken. Han har kun 2. Vi har lige været inde i biffen og se der ligger Kaptajn, New York, Kaptajn Marvel, og det er så en finlig udgave. Og vi er på vej ned i bilen, på vej hjem, og det var en fed film. Vi har fået noget at spise, så er vi simpelthen lige dem, der er skrevet, efter at have været en tur i biffen. Det er fedt. Kan I hygge, og tak fordi I gad at se den danske udgave af den Danish Brumbass. Det skulle vi prøves på et eller andet tidspunkt, da det ligesom er mit lokale modersprog. Ja, det er rigtig nok. Og det lyder mærkeligt, jeg ved det godt. Kan I have det rigtig, rigtig godt. Ses derude. See you, take care, cheers, adios, amigos, bye bye. Hej. Mm-hmm.